Jeg har valgt opgave 1, som er den om primtalssign. Først vil jeg starte med at definere et primtal. Det er hele naturlige tal, som har trivielle divisorer og tallet selv. Altså det vil sige, at et primtal det kan ikke faktoriseres, og primtal har kun divisoren 1 og tallet selv. Primtal defineres som p er lig p gange 1. Alle de tal, som ikke er primtal, de kaldes for sammensatte tal, og det gør de, fordi at de kan skrives som et produkt af primtal. Og det for eksempel så kunne vi tage tallet 24, som er et produkt af primtallene 2 gange 2 gange 2 gange 3. Der findes ikke nogen metoder, hvorpå man kan sådan afgøre med tal af primtal, men der findes metoder, som kan hjælpe os med at udelukke alle de tal, som ikke er primtal. Altså metoder, som skærer alle de sammensatte tal fra. Så man står tilbage med primtallene. En af de metoder, det er primtalssign, som er en parabel. Det er altså en geometrisk konstruktion, som benytter parablen, altså en grafisk afbildning af et andet grænspolynomium. Forskriften for vores primtalssign, det er x er lig y i anden. Altså er x kvadratet af y. Den ser vores parabel tegnet ind på et koordinatsystem. Den ser sådan her ud. Og grunden til, at der er fordi vi har to y-værdier per x-værdi, så kan grafen ikke defineres som en graf for kun én funktion. Hvis vi nu har vi jo tegnet vores parabel her, vores primtalssign, og hvis vi så tegner to støttepunkter, så vil jeg gerne definere dem som a i anden, a og b i anden, minus b. Desuden så vil jeg gerne definere a og b som hele tal. Og jeg vil gerne definere, at a skal være skarpt større end 1, og b skal være mindre end 1. Det betyder altså, at a altid vil være positiv, og b altid vil være negativ. Okay, så vi tager udgangspunkt i vores primtalssign. Det vi kan bruge primtalssign til, det er, at ud fra vores to punkter her, så kan vi tegne en forbindelseslinje. Og den her forbindelseslinje, den vil skære i x-aksen. Og det vil den altid gøre, fordi a, som sagt, altid er positiv, og b altid er negativ. Så vores påstand er, at her, hvor forbindelseslinjen den skærer i x-aksen, der vil vi finde et sammensat heltal. Det her punkt, det kalder vi for n,0. Og vi vil altså gerne bevise vores påstand, og det gør vi ved at argumentere for den ved hjælp af trekantsbeviset. Ud fra vores to punkter, der kan vi nemlig tegne to retvinklede trekanter. Og vi kan argumentere ud fra trekantsbeviset, fordi at vi ved, at når to linjer de skærer i hinanden, som her, så vil vinklerne parvist være lige store. Desuden så er vores to trekanter retvinklede, så det betyder, at vi har to ens vinkler i begge trekanter, og så ved vi, at fordi der kun er 180 grader i en trekant, så må den sidste vinkel altså også være identisk. Så nu kan vi sige, at siden de to trekanter er ensvinklede, så må siderne også have samme forhold i begge trekanter. Så hvis vi lige prøver at navngive siderne, så kan vi sige, at den korte katete her kalder vi A, og den korte katete her kalder vi for B. Og den lange katete kan vi nu kalde for, vil jeg nu kalde for n minus bn, altså bn, ja. Og den korte vil jeg kalde for a i anden minus n. Og igen, fordi at siderne har samme forhold, så vil den
korte katete delt med den lange katete i begge trekanter have samme resultat. Så derfor kan vi skrive det her som ligningen. A delt med A i anden minus N er det samme som B delt med N minus B i anden. Okay, så nu vil vi have reduceret det her udtryk. Okay, så nu har vi vores udtryk A delt med A i anden minus N er det samme som B delt med N minus B i anden. For at reducere det, så starter vi med at tage udgangspunkt i brøkreglerne. Vi vil nemlig gerne gange de her to brøker sammen. Og når man ganger brøker sammen, så ganger man over kors. Så det vil sige, at vi ender med at have A gange N minus B i anden er lig B gange A i anden minus N. For at reducere det her udtryk, så må vi gange ind i parentesen. Det vil altså sige, at vi får på den ene side har vi AN minus AB i anden. Og på den anden side, så har vi B A i anden minus BN. Ja. Nu vil vi gerne have samlet alle vores ender på den ene side. Så derfor så plusser vi herover med BN og minuser med AB. Vores udtryk det kommer til at hedde ABN. Vores udtryk det kommer til at hedde A gange N plus B gange N er lig B gange A i anden plus A B i anden. Okay, så nu har vi reduceret vores udtryk til det her. Nu vil vi gerne for at reducere det yderligere, så kan man sige, at der her egentlig står B gange A og A gange B gange B. Og derfor så kan man gøre det, at man på den ene side her kan lave en parentes, og jeg snakker om den her side nu, så kan man lave en parentes, som hedder AB ganget med A plus B. Og det kan man, fordi hvis man ganger det her ud, så vil det give det samme, som det gør heroppe. Nu kan vi så sige, at hernede, der kan man også lave en parentes, fordi begge faktorer egentlig er ganget med n. Så derfor kan man sige AB. Så derfor så kan man sige, at n gange A plus B, det er også det samme, som der står heroppe, hvis du siger, hvis du ganger det ud, så vil det også give A gange n plus B gange n. Men det der så sker nu, det er, at vi kan lade AB gå ud med hinanden på begge sider. Og derfor får vi altså, at n, som var vores punkt på grafen, vores n,0, er lig A gange B. Altså er n produktet af A ganget med B. Så nu har vi altså bevist, at A gange B altid, altså at at forbindelseslinjen mellem A og B altid vil skære x-aksen i n, som er et sammensat heltal. Okay, så vi har altså nu bevist, at primtalsligningen den fungerer. Den frasorterer alle hele sammensatte tal ved hjælp af forbindelseslinjer. Og så efterlader den altså primtallene. Det har vi også bevist, da vi ved, som sagt, at n er produktet af A og B. Dog så bliver man, altså sådan for at sin fungerer optimalt, så skal den være uendelig, og det gør den umulig at leve i virkeligheden.